Det allerførste, du skal have gjort, når du har fået oprettet din konto og indstillet de her basisindstillinger omkring din virksomhed her i MailerLite eller i andre e-mail-marketing-systemer for den sags skyld, det er, at du skal have verificeret dit domæne. Her hos MailerLite, der kræver de, at du verificerer dit domæne, sådan at du kan komme til at bruge din egen afsenderadresse. I det her tilfælde kan du se, at der står info@tinesyoga.dk, og det er den her mailadresse, jeg har brugt til at oprette min konto med, og det er også det domæne, som jeg har sat ind under et link til min hjemmeside. Og for at den her mail kan blive vist i afsenderfeltet, når du begynder at sende nyhedsbrev ud, så skal dit domæne, altså tinesyoga.dk, det skal altså verificeres. Og det kræver, at vi skal have opsat noget DNS over på webhotellet, som så sender besked tilbage til MailerLite om, at det her domæne, det er verificeret. Og det vil sige, at vi skal ind i vores kontrolpanel over ved webhotellet, hvad enten det er Simply eller one.com eller hvad du bruger, så skal du altså have indstillet noget DNS. Og jeg vil vise her, hvordan du gør det. Og grunden til, at du skal gøre det som det første, når du har fået indstillet de her basisoplysninger på din konto, det er, at her hos MailerLite, så kan du simpelthen ikke komme i gang med at lave de her nyhedsbrevskampagner, enkelte nyhedsbreve, tilmeldingsformularer, landingssider osv. Det kan du ikke få adgang til at gøre, før du har verificeret dit domæne. Og verificering af domænet, det er meget vigtigt i forhold til også at undgå, at dit nyhedsbrev det havner i spam-indbakken hos modtagerne af det her nyhedsbrev. Så det skal du simpelthen starte med at få gjort. Du kan se her hos MailerLite, der har du muligheden for at klikke på en knap herude i højre side, for at komme i gang med at verificere domænet. Du kan også vælge i menuen ude i venstre side og gå ned under kontoindstillinger, og så på fanen her, der hedder domæner, der kan du se, at der står også her, at jeg skal have verificeret domænet. Så jeg kan enten klikke ude fra kontrolpanelet, eller jeg kan klikke på knappen her. Nu får jeg vist her, hvad det er for nogle indstillinger, jeg skal have lavet. Og her kan jeg se, at jeg skal have lavet det, der hedder en CNAME record inde i de her DNS-indstillinger. Og jeg skal som nummer 2 have lavet en TXT record. Og det går vi over og gør nu i Simply, så du kan se, hvordan det fungerer. Hvis ikke, at du har muligheden for selv at sætte det her op, og synes, det er lidt besværligt måske, så kan du vælge at kopiere de her indstillinger, samle det i et lille dokument, eller skrive det til supporten. Husk at skrive her, hvad det er, at det er en CNAME record, og det er navnet, og det er værdien. Kopier de her ting, gør det meget tydeligt, hvad det er, og tilsvarende for den her, der hedder TXT record, så får du simpelthen supporten til at hjælpe dig med at sætte det her op. Det vil de typisk rigtig gerne hjælpe dig med. Men i det her tilfælde, så viser jeg, hvordan vi gør det over hos Simply, sådan at du også selv kan gøre det. Når du er logget ind i kontrolpanelet hos Simply, så er det vigtigt at tjekke, at du står på det rigtige domæne. Og i det her tilfælde er det tinesyoga.dk. Har du flere domæner, så kan du klikke på pilen, og så kan du vælge det domæne, som du skal lave de her DNS records for. Så sørg for at tjekke, at du står på det rigtige domæne. Når du har gjort det, så går du ud i venstre side under fanen DNS, og så skal du klikke her, hvor der står tilføj DNS record. Og så under type, der kunne jeg se, at jeg starter med at lave den her, der hedder CNAME. Så klikker jeg her i toppen, og så finder jeg CNAME. Og så skal jeg her vælge navn og værdi. Og det finder jeg herover i MailerLite. Under navn, der kan jeg klikke her på knappen kopiere. Så sætter jeg den ind, og under værdi går jeg herover og kopierer og sætter ind under værdi.
Og her der står der 1 time anbefalet, og den lader jeg stå her. Der står her også, at DNS-ændringer, det kan tage op til 24 timer, før det træder i kraft. Så efter et døgn skulle det gerne være trådt i kraft, og er det ikke det, så kan du vælge at skrive til supporten, hvis det er noget, du selv har sat op. Men ellers så klikker jeg på opret ny DNS, og så står der her nu, at jeg har tilføjet den her DNS-record, og der kan gå nogle timer inden ændringen den opfanges rundt omkring i verden. Det betyder også, at der kan gå noget tid, før at jeg kan se det over i MailerLite. Men vi skal have opsat en DNS mere, fordi nu har vi opsat den her CNAME. Vi skal også have lavet den, der hedder TXT, så det er det, vi gør nu. Der siger vi tilføj DNS record igen, og så skal vi have fundet den, der hedder TXT. Så skal jeg have navnet på den, og det var Tines Yoga, og så kan jeg kopiere det. Nu stod den her i forvejen, men jeg kan sætte den ind igen, og under værdi, der kopierer jeg de indstillinger, der står her, og så sætter jeg den ind, og så siger jeg opret ny DNS, og jeg lader igen den her stå til en time, som de anbefaler, og så får jeg samme besked igen. Nu har jeg tilføjet de her 2 DNS records over hos Simply, og her der klikkede jeg så på de 2 grønne knapper her, for at sige næste, og så kommer jeg ned til her, at jeg skal vente på, at de her DNS, de er aktive, og de kan opfange dem, og der står igen her, at der kan gå op til 24 timer, men jeg kan klikke her, måske efter en time, og se, om de er trådt igennem, og der kan jeg så se, at de er ikke kommet igennem endnu. Men der kan jeg altså gå ind her om en time, og jeg kan prøve igen om 24 timer, og er der ikke sket noget her, jamen så er det der, jeg vil tage fat i supporten ved mit webhotel, gå ind og finde oplysningerne under de her, sådan at jeg kan gå ind og sende oplysningerne til supporten, hvis der er brug for yderligere hjælp. Hvis du får en fejlbesked om, at der er 2 af de her SPF records, og du skal fjerne den ene, så skal du tjekke over på webhotellet, om det er fordi, der allerede er en TXT-fil her, en DNS, hvor at det starter med V lig med SPF, og så at det også indeholder navnet her, simply.com. Hvis du har det, så kan det altså bonge ud med en fejl her med, at du har allerede opsat en SPF-record med det her. Og derfor skal du altså så slette den ene, som der står her, så du kun har en enkelt. Og herinde hos Simply, der stod der en i forvejen, som ikke indeholdt det her, hvor der står ML sendt fra MailerLite, men der var altså noget, som indeholdt over fra Simply. Og hvis du er i tvivl, så kan du skrive til supporten, før at du bare sletter noget, og det kan selvfølgelig være en god idé, men ellers så skal du altså have slettet den ene, sådan at du kun har en herinde. Når du har sikret dig, at du kun har en enkelt over på webhotellet, så kan du herefter gå ind og tjekke de her records. Hvis ikke du kan se ændringen med det samme herude, så kan du også altid lige genindlæse siden, eller logge ud og logge ind igen, og så vil du få et grønt flueben her, når at det er verificeret. Mens du venter på, at der er gået den time eller det døgn, for at du kan få verificeret domænet, der kan du altså godt lukke det skærmbillede ned, og så foretage andre ting. Du kan også logge ud og logge ind igen, og så tjekke status, eller gå ind under verificering her, så går den vej ind for at få det verificeret og tjekket statusen på det bagefter. Så du kan altså godt foretage andre ting. Du kan også gå ind og lave andre indstillinger osv. her. Men ellers så kan du altid komme tilbage dagen efter.